Glade børn og voksne. Nordea Fonden uddeler hvert år omkring 450 millioner til projekter, som fremmer gode liv inden for sundhed, motion, natur og kultur. Til glæde for rigtig mange danskere. Projekterne er mange, store og små, og spredt over hele Danmark. Men det her projekt det handler om, at børn får indsigt i jord til bord. Det vil sige, at de får viden om, hvor tingene kommer fra, og hvordan de tilbereder med. Tag fat om dansen, det handler om at give mange tusind mennesker i hele landet mulighed for at møde dans og opleve dans, og ikke mindst at danse selv. Center for Sund Aldring er et tværfagligt forskningscenter på Københavns Universitet, som forsker i forskellige aspekter af aldringsprocessen, faktisk fra molekyle til samfund. Hvis man ser fodbold for voksne traditionelt, så har det været turneringsfodbold og elitefodbold. Så med Fodbold Fitness, så vil vi åbne op for mange flere målgrupper ude i de danske klubber. Det handler både om at komme ud og røre sig, men det handler også om at få et tættere forhold til naturen. Børn i dag kommer mindre end halvt så meget ud i naturen som deres bedste forældre. Nordea Fonden udspringer af de gamle sparekasser og blev stiftet i 1989. I dag ejer fonden aktier i Nordea. Fonden har et almindeligt nyttigt formål, det vil sige at udbyttet fra bankaktierne skal komme samfundet til gode. Nordea Fonden har valgt at støtte projekter, som fremmer gode liv i Danmark. Du kan søge støtte til dit projekt, hvis det er almindeligt nyttigt og inden for vores fire fokusområder. Du finder vores ansøgningsskema inde på vores hjemmeside. Gode liv handler om at være i balance, både med sig selv og verden omkring os. Der findes ikke en færdig opskrift på det gode liv. Det er noget, vi sammen skaber. I dansesko, fodboldstøvler, med jord under neglene eller i vand til knæene.